type. Det er ikke så let. Det er ikke... Lad os bare sige, at de har 8 hver, venlig. Ja. Det er kraftigt. Det er en fed basse, ham der. Ja, jeg kan godt se, at han er stor. Han er bare en bamse. Nogle gange, når de spiser, så ligger han på tværs. Hvad laver du? Du laver ballader lige nu. Nu skal du selvfølgelig falde op i vandskålen. Okay? Og så kan han ligge op på midten af fadet, og så ligger han bare og kører rundt. Ja. Mm-hmm. Det er sikkert rigtigt. Vi kunne godt lige lave sådan en gøgeflip nu. En gang imellem, så bliver det enige om at gøge alle sammen samtidig. Ikke også? Hej. Hvorfor skal du skide op på tæppet? Hvad? Det er da ikke særlig lækkert. Vil du hisse? Hvad er det?